Vi er Andersen Furniture. Vi har 100 års jubilæum i år. Vi er en 40-45 mand i produktion og kontor. Vi laver kvalitetsmøbler. Meget høj kvalitet. Vi sælger til hele verden. Lige fra Asien til USA. Vi bruger Inventor til at lave konstruktionsopgaven af vores modeller, møbler, alt. Det gør jo, at vi kan kontrollere, at det kan samles, inden vi sætter det i produktion eller i gang med at lave en prototype. Ved at vi anvender 3D, giver det også en fordel i forhold til vores kontraktmarkedskunder i England, som er meget glade for, at de får en tegning så hurtigt. De vil som regel meget gerne have en tegning af et bestemt bord, fordi det er en meget speciel opgave. Meget hurtigt, og det får de i løbet af en halv time. I forhold til da vi tegnede 2D, var det 3 dage. Hos os har vi også anvendt 3D-print i samarbejde med vores designer eller arkitekter, for ligesom at lave en prototype. For eksempel at formstøbe sæde til at starte med, fordi det er billigere at lave en 3D-print og prøve, sidder man godt i den, og skal den vinkles lidt, skal den ændres lidt i hældning, eller hvad skal den? Og det får man ud fra en 3D-print. Kontra, vi skal til at lave en model, hvor vi skal have det formstøbt og det hele, som du kan risikere skal lave om. Og sådan en model koster jo flere tusind kroner. Der er det jo så billigere med en 3D-print. Vi kunne godt tænke os det papirløse produktion, kan man sige. Så vi er fri for at skal til at printe alle tegningerne ud til medarbejderne, så de skal lave tegninger. De bare kan slå den op på skærmen derude. Det ville jo være ideelt, men det er vi ikke helt nu. Men det er en proces, vi er i gang med. Og det skal nok lykkes. Jeg er sikker på, at vi har valgt det rigtigt ved at vælge Inventor. For det første er vi fremtidssikret. Og for det andet har vi vækstet de sidste 3 år, hvor vi også har haft Inventor. Hvilket jeg også mener har været en stor del af grunden til, at vi har vækstet. Det er, at vi har haft Inventor. Vi har valgt TICAT som leverandør af vores CAT-produkter. Vi er meget glade for samarbejdet. Vi deltager altid i deres særformøder. Og vi har fået TIC-tool, hvilket gør, at vi kan generere PDF'er og divergere meget, meget, meget hurtigt.